velkommen til Kylling Convention 22. Vi glæder os. Vi har jo 2 store temaer. Ja. Det er helt vildt. Vi har jo begyndt på on-edge kylling. Det kan I jo ikke være i tvivl om. Vi startede jo med at spørge jer for en 8-9 måneder siden. Og der var rigtig mange, der gerne ville i gang. Og det er en helt ny verden. Det er det. Ja. Vi har både lavet en lappe, og vi laver rammer, og vi laver bogstaver. Noget af det, jeg er vild med ved det er, at vi kan bruge mange af de skønne designs, vi allerede har lavet, og sætte sammen. I kan jo se billedet her med bellis. Jeg synes, det er så smukt, og vi har mange andre blomster, der også kunne være sat ind. Så når jeg sådan ser bogstaverne der, så skal vi jo også finde ud af at pynt. Og vi glæder os til at se jeres idéer til det her on-edge kylling. Der er jo det her med strimler on-edge. Det, der har gjort det anderledes, det er jo, at de er 320 gram, vi taler om til det her. Det er derfor, det bliver næsten ligesom træ. Altså, det er så fantastisk. Se, igen og igen, så lader jeg mig faktisk inspirere af et hæfte, Hanne hun har lavet for mange år siden efterhånden. Og noget, der slog mig, jeg bad hende om at lave sådan nogle bølger, ikke i 5 mm eller 3 mm, men i 10 mm. Og da jeg så, de lå på bordet, og nu sidder og kigger her på farverne, så synes jeg, at han er sjovt ved. Det er ligesom om 10 mm. Ej, der er mange ting, der bliver så flotte i 10 mm. Der er en helt ny dimension, der kommer ind i det, ved at vi bruger det her on-edge. Det er jo sådan, at vi er også lidt nye i det her. Og det kan være, at der er nogen af jer, der er super gode til det. Og ligesom de andre år, så vil vi rigtig gerne have input fra jer og spørgsmål. Og der er der kommet et nyt skema, hvor I kan skrive jeres spørgsmål på. Det er jo sådan, at Kylling Convention starter nu. I skal ikke vente med at komme med jeres spørgsmål. Det er bare op med dem, vi går i gang. Men hvis vi synes, der er nogle gode spørgsmål, så tager vi dem op i selve showet. Hvad dato er det, der er, Hanne? Det er den 9. maj. Den 9. maj. Det første kit, vi har valgt ud til Kylling Convention, det er rigtig klassisk on-edge. Ja. Men det er jo på vores måde. Ja, Hanne, du sidder med den bladskabeloner, ja. Og så kan man lave sådan nogle fine on-edge blade. Og on-edge, det betyder bare på kanten. Så man her lærer rigtig at forme og lime på kanten. Og det har vi altså lavet sådan nogle klipperark til. Og det gør det altså meget nemmere. Hanne, det er jo dig, der laver de videoer. Det er Hannes hænder, I kan se. Jeg synes, hun er rigtig god til at tale med hænderne. Og hvad er det for nogle teknikker, de skal lære her? Hvad er det for nogle tricks, du vil vise? Det er blandt andet, når man nu skal lave sådan et billede, så er der nogle små tip med at klippe stilkene, så man kan lave et rigtig levende billede. Har vi måttet huske det hele, Hanne? Der kommer jo 3 kit, og når man så køber dem, så får man en gave med. Og i den her uge, der er det jo blad, kittet I kan købe, og så får I et lille materialesæt. Dog uden strimler, men der er kort i, og der er karton og lidt forskelligt, så I kan lave de her fine bladkort. Og det er faktisk samme type blad, som der er brugt her. Ja. Men det er meget enkelt motiver, så det går hurtigt at lave kortene. En rigtig smart måde at lave nogle søde kort på. Altså, der er en gave til hvert kit, når man køber. Ja. Ja. Og det er til og med den 9. maj. Jeg glæder mig til det hvert år. Det er jo, når vi alle sammen laver en udstilling. Og nu er den jo ikke fysisk mere, nu er den jo online. Og det vi gerne vil have fra jer, det er det kyllingværk, I har lavet i løbet af det seneste år, som I har været mest glade for. Har du fundet ud af, hvad du vil lægge op? Ikke nu, nej. Nej, det kan faktisk godt være lidt svært. Jeg synes, der har været rigtig mange sjove idéer i år. Vi glæder os til at se jeres bidrag. Og I kan jo prøve at gå ind og se videoerne fra de 2 sidste år. Det er rigtig hyggeligt. Så kan I lige komme i Kylling Convention stemning.